Mit navn det er Kiki Borup. Jeg er ejer af frisørsalongen Teolix by Kiki Borup, som ligger i Aalborg. I juli måned der har vi samlet penge ind til den nødhjælpsorganisation, der hedder Din Nødhjælp. Din Nødhjælp er en nødhjælpsorganisation, som hjælper børn i Nigeria, der bliver anklaget for at være hekse. Stifteren af Din Nødhjælp, Anja, hun er en fantastisk kvinde, som jeg synes gør et kæmpe stort stykke arbejde, og som virkelig offrer sig for de her lækre børn. Når man donerer penge til Anjas organisation, så går pengene ubeskåret 100% til børnene, og derfor støtter jeg Din Nødhjælp. Lørdag den 15. august, der blev jeg 30. Ja, jeg ved det godt. Jeg kan ikke se det. Til min 30-års fødselsdag, der besluttede jeg mig for at overraske mine gæster, og det kan I se her. Jeg skal holde en lille tale nu, og jeg kan ikke love, at jeg ikke kommer til at græde, fordi at, det er faktisk helt nøjagtigt. Christina lige spurgte mig, hvorfor jeg kommer til det, og det er fordi, der er rigtig mange følelser involveret i det. Din Nødhjælp, det er en organisation, som Anja har stiftet, en nordjysk kvinde, hvor hun redder heksebørn nede i Nigeria. Nede i Nigeria der er de rigtig meget overtro, hvis de tror, at hvis høsten den går galt, eller hvis nogen de er syge, så tror de, at det er børnenes skyld. Og i den grund så torturerer de dem, og i sidste tilfælde så ender de med at slå dem ihjel. Jeg så Anjas organisation for første gang for knap 1,5 år siden, hvor der var en dreng, der sad i en video med et kæmpestort sår i hans mave, men det var ikke så meget det var hans blik i hans øjne. Han var fuldstændig tom. Og der følte jeg, det kan jeg ikke holde ud til at se. Jeg har selv børn, og der er ikke nogen børn, der skal have det her udtryk i deres øjne. Så i den forbindelse, der begyndte jeg med at støtte Anja, og jeg har hele tiden sagt, at når min forretning den kommer på køre, så skulle jeg gøre Anja til mit projekt. I den forbindelse, der fyldte min forretning 1 år her den 1. juli, og der tænkte jeg, at mine kunder, de har ikke behov for 10%, så vi har doneret 10% af månedens omsætning til Anjas organisation. Og i den her forbindelse kan jeg så fortælle, at i det Ilse og jeg, vi har knoklet på gulvet i juli måned, der har vi nået også at samle 8.355 kroner ind. Samtidig der har vi haft nogle af vores, dem vi køber produkter ved, hvor at, vi har fået nogle produkter sponsoreret. Og jeg har gjort, og Ilse har gjort alt det, vi kunne for at sælge alle de produkter, vi kan. Og den sidste uge var jeg totalt købmænd og sagde til folk, du skal lige donere de sidste 30 kroner for din klipning ned til den her guldkasse. Så der donerede vi også 4.547 kroner ind. Så i alt, der har vi samlet 12.903 kroner ind til Anjas organisation Din Nødhjælp. Dermed så vil jeg gerne sige tak for alle gaverne. Da jeg blev 25, der ønskede jeg mig penge til et DRG, og dem af jer, der var med til min fødselsdag, kan huske, at jeg ønskede mig penge. Det sidder lige her stadigvæk, så jeg kan huske det. Da jeg skulle til at planlægge min 30-års fødselsdag igen, mange af dem, der kender mig, de ved, at jeg har faktisk ikke synes, det har været sjovt at holde fødselsdag, og jeg gider det ikke. Men jeg har glædet mig rigtig meget til min 30-års fødselsdag. Men jeg har også tænkt det der med gaverne der. Jeg er god til at tage imod gaver. Så derfor har jeg ønsket mig penge. Og det har jeg, og nu ved jeg, at rigtig mange af jer ved, hvad jeg kommer til at sige næste. Og jeg græder ikke nu, fordi jeg er ked af det, fordi det har jeg faktisk ikke. Men jeg har valgt at donere alle mine penge til Din Nødhjælp også. Og i alt, der har I givet mig, skal vi se her, 9.100 i fødselsdagsgave. Så vi rammer det tal, der hedder 22.003 kroner. Jeg kan sige mit mål, det var 20.000, så jeg er helt vildt glad. Jeg synes, det er så fedt at kan sende så mange penge afsted til nogen, som har meget mere behov for det end mig. Og som sagt, jeg græder virkelig ikke, fordi jeg er ked af det, fordi det er, men det er mange følelser, der er involveret i det lige nu. Så lov mig, at I bruger resten af aftenen nu på at give den gas og drikke og give penge. Jeg skulle have haft en guldkasse med herover, men den har jeg glemt. Men altså, jeg ved ikke, om pigerne de vil donere deres drikkepenge. Det er jeg også ligeglad med. Men
Stadigvæk, hvis der er nogen, der vil give mere til din nødhjælp, så gør det, og ellers så skal vi bare hygge os og give den gas. Men tusind tak for gaver.